Jeg hedder Rikke. Jeg er formand for UF Ungdom. Det er en forening for unge med udviklingshæmmet handicap. Mit formål med Folketingsvalget 2019, det er simpelthen, at hvis man er frivillig som ung menneske med særlig behov udviklingshæmmet, så kan man ikke få hjælp og støtte til det, for som man kan, når man bor i et støttecenter, når man går på arbejde, kan man få støtte, men det kan man simpelthen ikke ved det frivillige arbejde. Og det vil vi gerne have, at vi kan få, fordi der har ikke andre mennesker lov til at lave frivilligt arbejde. Men det sætter en begrænsning i vores hverdag, fordi vi har brug for at afhænge af den støtte, som vi desværre ikke kan få, som systemet er desværre i dag.